EU-kommissionen har faktisk temmelig meget magt. På nogle områder, der har vi bestemt, at kommissionen skal arbejde på vegne af os alle sammen. Når jeg ser på konkurrence, altså er der nogen, der opfører sig dårligt, i stedet for at betjene kunderne, så rager de til sig, så gør jeg det på vegne af alle europæere. Det gælder også handel. Når vi laver handelsaftaler for at sørge for, at vi kan få amerikanske varer ind, og europæiske virksomheder kan sælge til USA, så er det også kommissionen, som ser på det. Men vi har en meget vigtig opgave derudover, og det er at lave forslag til lovgivning. Vi kan stille forslag, men det er selvfølgelig til dem, der er valgt i Europaparlamentet og vores ministre, som skal vedtage lovgivningen. Når de så har vedtaget lovgivningen, så nogle gange så beder de også om at sørge for, at det så bliver til noget. Så derfor så skal vi også følge op.